Så derfor det er ikke engang ikke nok. Ikke. Og så I taler bare. 2 gange. Så hele tiden. Og efter man. Når jeg strill. Men ikke 100%. Det er stadigvæk muligt, hvis det står noget flår. Så derfor, når jeg tager kittel på, skal jeg ikke røre. Må jeg ikke røre. For jeg tager handsker på. Når jeg tager handsker på, så er jeg 100% stille. Så derfor, når engang, det er det til mig selv. Kommer fra et land, så... Og jeg tager den sprit, jeg tror, jeg er steril. Går på gangen, og så tager kittel og efter går sammen. De smider mig. Så jeg kom igen, vaskede hent, holdt sæden. Du skal holde dig hele tiden hænder op. Ikke ned. Jeg vil godt, så snart man steril tager handsker, begynder at kløje her eller her. Så det er meget irriterende. Vi går